Iben. Hej, Malene. Du sagde, du havde noget vigtigt at tale med mig om. Det kan du tro, Iben. Vigtigere end noget andet. Okay. Jeg ved jo godt, at under din lidt upolerede overflade, er du et menneske, der bekymrer dig. Et menneske, der er til at have søvnløse nætter. Et menneske, der grubler hårdt. Et menneske, der på det nærmeste får en slem migræne af at spekulere på, om pigefodboldholdet nu får råd til deres hyttetur. Hvad mener du? Altså, vi sælger jo lodsedler hvert år, og sender en flok dejlige og skrubskøre tøser på en hyttetur, hvor de rigtig kan hygge og have en skønne oplevelse for fuldt musik. Et socialt arrangement, der bare stjerner godt. Okay. Tina plejer at sælge en del, men i år er hendes knæskade jo brudt op, så jeg tænkte på, om du kunne bruge en lørdag på det. Jamen, jeg er jo slet ikke interesseret i fodbold. Nu må du altså lige komme ind i kampen til det. Fuld af hæb. Du har det i dig. Jamen, så stik mig en håndfuld. Ding dong! Jamen, lad det dig, Iben! Jamen, kom dog indenfor! Kom dog indenfor! Jeg har lige stegt fisk til Heino og mig. Skal du have en bid brød med? Der er masser af fisk. Panden er fuldstændig smurt ind i fedt! Goddag, Birgit. Jeg er kommet for at sælge lodsedler. Jamen, vi vil da gerne købe et par stykker. Det vil vi da gerne. Køb sådan et par stykker. Det er det, vi gerne vil. Det er det mindste, vi kan gøre. Kom ind, kom ind og kom så lige ind. Birgit, hvem er det? Det er da Iben, dit gamle fjollehoved. Åh ja, hvad vil du? Jeg er kommet for at sælge lodsedler. Jamen, vi vil da gerne købe nogle stykker. Jeg skal bare lige spise færdig. Birgit, ræk mig lige panden. Jeg finder lige mit punkt. Birgit har lige fået repareret ovnet, så hun giver lige et nummer imens. Det var pænt af jer at købe lodsedler. Mange tak. Jamen Iben, det var da det mindste vi kunne gøre. Det var da det mindste vi kunne gøre. Kom endelig igen, kom endelig igen en anden gang. Du skal være så velkommen. Og vel? Ding dong. Goddag, Birgit. Jeg er kommet for at sælge lodsedler. Iben.